har jeg et maleri, som jeg synes har sådan en gådefuld stemning over sig. Det er en maler, der hedder Karel Duchardin. Dreng, der blæser sæbebobler, allegori på forfængelighed. Og jeg kommer først frem til at tænke på Botticellis fantastiske maleri af den skumfødte Venus. En kvinde, der ligesom er steget ud som sådan en perle af en østersskal. Men her er det sådan ligesom den der, der er ligesom lagt sådan en gåde ind i det, eller en afstand til det. Ligesom om, synes jeg også, han gør lidt grin med det. Jeg ved ikke, om det er det, han gør, men der er i hvert fald den her lidt dreng, der, eller pige, jeg kan ikke rigtig se, hvad det er faktisk, men i hvert fald et barn, der står på de her sæbebobler. Og han, det hedder jo allegori på forgængelighed, så det er jo nok noget med, at vi er skrøbelige, at det, som ligesom er, at det forsvinder, og vores tro på, at det, som findes omkring os, det er luftigt, og om lidt, så er vi forsvundet. Så der er måske også sådan en idé om, at forgængelighed, men samtidig så er det også noget med, at han skaber, der er også ligesom de her sæbebobler, som er måske sådan nogle utopier, man blæser op som barn, alt det, man forestiller sig. Så jeg synes også, der er sådan en eller anden underfundig skrøbelighed over billedet, samtidig med sådan en gåde, som man ikke helt kan løse, som jeg egentlig meget godt kan lide.